Altså, var virkelig dejligt, at du var gerne vil tage dig af Oscar. Ja, selvfølgelig. Jeg vil altid gerne tage med ham. Jeg ikke helt, om jeg gider det her. Sådan bliver det lige den her gang, Oscar. Men tror du ikke, det bliver hyggeligt at komme ud til offentlig igen? Du får bare onkel til at ringe, hvis du betyder det her hjem. Ikke? Okay. Er du snart færdig med at pakke ud? Nå. Og vi skal snart spise, så har du været færdig. Jeg vil ikke. Hvad har du ikke ved? Jeg har ikke lyst til at pakke ud. Du ved, vi har snakket om det før. Og når jeg siger, at du skal pakke ud, så skal du pakke ud. Er det forstået? Ja. Er det forstået? Ja. Det er mit hus. Det er mine regler. Ja. Ja, hej. Hej. Jeg kunne vel ikke låne på æg. Jeg er ved at bage. Og du kender mig. Jeg er så glemsom. Ja, men jeg finder mig. Ja. Hej, bitte ven. Er du her? Ind med dig. Tusind tak skal du have. Ved du hvad, jeg kommer tilbage. Ja, hallo? Hej. Jeg vil bare lige ringe for at høre, om Oscar husker at tage sin allergipiller med. Jamen, det har han. Jeg er nemlig lidt usikker på, om jeg fik pakket den ned i tasken. Jamen, det er jeg sikker på. Okay. Super. Det var bare lige det, jeg ville ringe for. Og jeg skal nok tage mig rigtig godt af ham. Super. Det er jeg glad for. Tak. Hej hej. Hej. Og skal du godt huske rideklubben, vi er ude vist i sommer? De er faktisk bygget en ny hal. Der er plads til mange flere. Også juniorholdet træner det ude. Og jeg har faktisk været ude og se dem træne. Du skal tage med dig ugen da. Hvad? Nå, det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, det er så spændende. Synes du ikke, det er spændende? Pjat, du skal have kraftede med dig ude. Mor har sagt, at jeg skal få dig til at ringe, hvis jeg gerne vil hjem. For det vil jeg nemlig gerne. Jamen selvfølgelig. Jeg går ind og ringe til hende med det samme. Ja, hej Lene. Oscar, han vil gerne hjem. Ja, han sagde, at jeg skulle ringe dig op. Godt. Ja, ja, det er godt. Hej, hej.
holder bare kæft. Du holder kæft. Hvis du ikke holder kæft, så slår du fandme ihjel. Du holder kæft. Oscar, hvor er du henne? Du kan fandme ikke gemme dig! Oscar, hvor er du henne?